sammen, og velkommen til den her video, som er en intro på min nye serie, som hedder Summer Living. Og det bliver en sommerserie, jeg kommer til at køre her i løbet af det meste af sommeren. Nok kommer til at køre den hele sommeren. Og jeg kommer til at lave alle mulige sommerrelaterede videoer. Der kommer selvfølgelig også nogle Q&A's og sådan nogle lidt mere basic ting ind over. Jeg kommer til at uploade videoer, og jeg vil gerne uploade dem hver anden dag. Jeg ved ikke, hvor meget den her plan kommer til at holde. Nogle gange kan de komme hver dag, og nogle gange kan de komme hver fire dag, og alt sådan noget. Så vi finder ud af det, men jeg håber, at der vil komme rigtig, rigtig mange serieafsnit op. Men den her sommerserie kommer lidt til at blive ligesom, når man laver sådan en julekalender op til jul. Så bliver det bare sådan en sommerserie. Og det kommer også bare til at hedde Summer Living for Living for Living, og Sommer for Sommer, fordi sommer er fantastisk. Ja, jeg gider ikke snakke så meget, fordi jeg vil bare lige præsentere jer for den her serie. Så næste gang, der kommer en video op, jeg siger velkommen til Summer Living, så I tænker, hvad fuck er Summer Living? Så ja, det var sådan en lille kort video, jeg håber rigtig meget, at I er glade til serien. Hvis I gør det, må I gerne trykke like, og så husk at læse beskrivelsesboksen, der står, hvad jeg havde på Instagram, og link til mit blog, og alle mulige vigtige ting nedunder. Så ja, jeg håber, I har det rigtig godt, og så ses vi snart i mit næste afsnit, som faktisk kommer op her om en time tid. Så ja, hej!